Billedet er taget til Fredensborg. Jeg står her foran Frederiksborg Slot, hvor hendes majestæt dronningen for lidt siden øh, vendte tilbage efter en tur til Rigshospitalet, hvor hun sammen med det meste af den øvrige danske kongelige familie så til øh, prins Henrik, hvis situation stadig er alvorlig. Det var i hvert fald øh, det vi fik at vide i går øh, via en pressemeddelelse fra Kongehusets kommunikationsafdeling, at prins Henriks situation øh, var desværre var øh, særdeles alvorlig. Siden har vi ikke hørt fra Kongehusets kommunikationsafdeling. Familien var samlet omkring prins Henrik på Rigshospitalet fra kl. 3 til ca. 15.40, altså fra 15 til 15.40. Dronning Margrethe, kronprinsparet og kronprinsparets fire børn, Christian, Isabella, Vincent og Josefine var der. Prins Joachim og prinsesse Marie sammen med prinsesse Athena og prins Joachims store drenge, prins Felix og prins Nikolaj var der også. Alle samlet omkring prins Henrik i en meget, meget svær situation for, for alle i familien. Efter cirka 40 minutter på Rigshospitalet her i eftermiddag, var det først hendes majestæt dronningen, der forlod Rigshospitalet. Herefter kronprinsparet og deres fire børn, sammen med prins Nikolaj og så prins Joachim og prinsesse Marie med prinsesse Athena og prins Felix. Billedbladet følger situationen tæt, og øh, vi håber, at I følger med på billedbladet.dk, hvor vi både vil bringe historier og også videoopdateringer om den alvorlige situation for den kongelige danske familie. Billedbladet. Danmarks Royale Ugeblad.